Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Lidt nederen nyhed. Jeg havde faktisk optaget en helvedes masse fede videoer. Men så har jeg så fundet ud af, nu jeg sad og skulle redigere nogle af dem, at den har simpelthen ikke optaget Teamspeak. Den har optaget gamet, den har optaget min mikrofon, men man kan ikke høre, hvad de andre siger. Så det vil sige, at alt det lort, jeg havde liggende, det er blevet nødt til slet. Så pt, der har jeg kun den her video. Og så har jeg videre lidt ikke mere. Så hvis jeg ikke har fået noget optaget næste uge, inden næste uge, så kan det godt være, at næste lørdags video, den bliver lidt tricky at lave. Men så må vi bare streame lidt mere, eller finde på et eller andet spil. Men i hvert fald, nu er videoen. Bare lidt bagud, så bare har mig igennem. Nej, jeg ved, han når det. Du kan se, at han er overhovedet. Vent. Prøv at stop. Jeg fik ham. Nu får han også jo. Ja, det er så ikke lidt noget lort. Prøv at stop. Vent. Hvad fanden laver du, hva'? Hallo? Tak for det! Skal vi lige holde og vente på ham? Ja, det kan vi godt. Må vi se, om han kommer ud? Ah, satans. Hold kæft, den nød, mand. Og først! Ej, den er... Shit! Så kom jeg med ham. Jeg tror ikke rigtigt, vi kommer med ham. For helvede. Fuck, man. Appetit, okay. Vi får lykket. Appetit, at vi har en kollega nede heroppe. Bare på TV, hvis I husker. Så er det fandme lagt. Hvor langt er du? Jeg er lige røvnede. Okay. Hvor langt fløj du egentlig? Rigtig fucking langt, 58. Det var fucking sjovt. Au, den var ikke åben. Au. Den var åben. Au. Kongens, kan du ikke lige jage mig en tur på Mission Row? Jeg skal sgu lige en tur i kantinen. Ej, mand. Jo, mand. Det er hurtigt. Ah! Nej, Cornelius! Lad du, det er kun fordi Osama er deroppe, hun gør lige at pille de små drenge. Og når du kommer derop en gang, så tror jeg godt, at han har en lille udtægelse med dig. Nå, det vil sige, jeg har en aktie efter. Hvad så? Nå, så det gør du? Ja, det gør jeg. Men har du fået lov? Ja, sådan halvt da. Du er godt nok ikke særlig klog, hva'? Nej, så er vi tre. Hvem fanden er den tredje? Ja, du fylder for to, sgu da. Jo, da jeg er fed. Nej, du er ikke fed, du er... Jeg selv er fed. Okay. Det der, Anders, er automatiske telefonsvar. Læg en besked efter tonen. Bip! Du er godt nok dårlig til at lave en tone. Ja. Nå, hvordan sagde du det der? Altså det her? Ja, lige præcis. Når du klikker på en af numrene, så siger den. Ah, det er sgu da meget sejt egentlig. Ja, prøv det. Ja, var det en sandhed? Jamen, du er på højtaler i bilen. Så. Nå. Så ja, du kan jo lige sige hej til de to andre. Altså 1, 2, 3, hvis du er grim. Yes, det... Jeg føler lidt, der ikke rigtig sker noget her. Jeg ved ikke, hvad der skulle ske.
Er det ikke en selvfølge, at du er pissegrøn? Jamen, det er bare, jeg havde aftalt med en hitman, at så snart jeg klikkede tre gange, så skulle han springe en bombe i jeres bil, men jeg tror, han har sat den i den forkerte. Ah, fuck min bil! Kæft, en idiot. Gider du at lade være? Vi skal til bad, bro. Ja. Jeg ved ikke lige... Ej, jeg har faktisk taget noget andet bedre med det. Jeg tænker, hvis jeg har lyst til at lave noget sådan filmværk, så... Hvordan, ja, okay. Jeg kan godt nok se lidt oppefra, men altså... Hvorfor kommer der tilskuer lige pludselig? Ja, hvad er det her for noget, altså? Luffe, du må lige sige til, når vand det er okay, okay? Ja, ja. Okay. Er det koldt? Det er lige til den kolde side der, det må jeg nok sige. Ja. Lige lidt varmere. Ja. Ej, ikke så varmt. Ja, okay. Jeg synes jeg lige. Ja, ja. Okay, lige ja. Sådan der. Ja, okay. Lige præcis. Yes. Ja, og ved du hvad, imens I går, så skider jeg lige. Så bare lige, don't mind me. I badet eller hvad, så klemmer du lige ned i rest. Jeg skal lige... Du ved, man laver en øvelse sådan den her. Jeg drejer lige nu der. Tak for det. Sådan. Tak for det. Giv mig 2 sekunder, ikke også? Ja. Så det... Gider du godt lige at fuck af? Stop. Det bliver sådan lidt mere visuelt. Ej, så er der bankrøveri. Der er bankrøveri i Palito Bank. Steffen. Jesus Christ. Så jeg tænker, skal vi ikke prøve at undgå at blive transporteret til hospitalet inden helikopter i dag? Jeg nåede sgu da lige at sige det. Ja, det er nu TV. Okay, Steffen. Du stod i loften. Jeg havde hjelm på bag. Tak. Du kan sgu heller ikke finde ud af at køre bil. Hold nu kæft. Øj, så er det der. Jamen, det kunne da være, man skulle... Det kunne være, vi er vigtige nok for ham lægen nu. Ja, det kunne godt være. Det var vi jo ikke sidst, vi var deroppe. Eller du var ikke. Ja, det er jo en holdindsats. Du må godt køre pænt. Jeg er rimelig døende i forhold. Jeg skal ud her og have noget dealer. Kæft, mand. Idiot. Jeg elsker det. Der var et skilt. Nå, hvad er det var? Idiot. Hvad er det, idiot. Ja. Vi kommer og anholde Almen. Fuck, var det godt. Hej. Hej, min ven. Hvad skal du have? Skød nu med jer, altså. Okay. Lav den lige igen, Simon. Hænder. Hænder.
Simon, hvor mange gange kan du sige de der tre? Hænder. Romeo, hold ro, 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 Romeo, hold ro. Romeo, hold to skift. Hvor siger du, at han vil bruge situationen? Romeo, hold to skift. Romeo, hold to skift. Romeo, lige med skift. Men de har været flot ved scenen. Romeo, lige med skift.